Så bliver vi også i morgen igen i Dubai. Ja, så er vi så tidligere, fordi vi lige vendte til poolen og skudt nogle billeder. Det ser jo lækkert ud, det kan vi jo ikke komme udenom, vel altså. Og altid bare mega nice, sådan nogle flotte store bygninger. Wee! Jeg står nu herude foran Dubai Miracle Garden. Jeg glæder mig super meget. Jeg har været engang før, jeg synes det er mega nice. En rigtig flot sådan blomsterpark. Jassen er klar, og det hele er godt. Garden nu her. Jeg har lige lavet lidt tøjskifte også. Nu er vi kommet hen til et andet sted, hvor der er sådan en masse sådan lagerbygninger lidt her lige nede på en eller anden måde, hvor der er sådan... Jeg er lidt svært at forklare, hvad det er lige nu faktisk, for jeg ved det faktisk ikke 100%. Men nu skal vi først hen til en chokoladefabrik, hvilket vil være sygt lækkert. Jeg render også borgerne nu her og smager på chokoladen. Det her smager super godt. Mm. Hvad går du og laver der, Marsjassen? Skal du lave din egen parfume, Jassen? Ja, det tror jeg ikke, men... Det kunne da være meget lækkert, ikke? Det kunne være ret nice. God gave også. Ja, yeah. Jasmine jo. Jasmine. Det er jo dig jo. Det skal jeg da bare have på mig. Arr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 r
Fresh milk tea, green tea, dark tea, silver tea, matcha, follow on Instagram. Så Jasmin, jeg er taget Dubai i morgen nu her. Vi har lige købt os en lille donut, vi skal dele her sammen. That's amazing. Kan vi lige overveje den her donut sammen? Og hvis vi så kan vi sådan noget taste test og lidt her, og bare kunne vide, at vi bare i morgen. Jasmin og jeg har lige købt nogle havianer, så der hedder. Ej, ja, så jeg er lige gang med at have en lille taste test her. Det er bare lige mig, der lige fjoller lidt, ikke? Fjoller lidt for meget her. Vi har købt nogle fiske... Har du købt fiskechips? Ja. Dem her, dem glæder jeg mig til. Nom, nom, nom. Det ligner jeg nøgen. Det er det måske. Ja, så jeg er tilbage på hotelværelset. Klokken er lort om natten. Klokken 13:45. Jeg holder en vågen i den lang. Ja. Vi skal til sove nu. Vi skal have en ny og spændende dag i morgen. Det er vores sidste dag i Dubai i morgen. Og så skal vi hjem. Godnat. Godnat. Vi skal have vafler og pandekager i morgen. Ej, så blev det i morgen. Så blev det i morgen. Nu skal vi ned her i morgen. Vi skal ned have vafler og pandekager. Alle mulige lækre ting. Jeg glæder mig så meget. Vi skal op til freaking level 148. Vi skal op til freaking level 148. Jeg er i chok. Fuldstændig, hvad vil det der? Vi har fået Sky VIP-skiltet. Jeg glæder mig. Ej, jeg fik også formen. Jeg har virkelig også formen. Ja. Det tager 1 minut, det her. Så var vi her. Fedt, man.
omkring, og nu er vi altså kommet ud i ørkenen her, og vi skal ud og køre i sådan en mega nice Jeep. Den er for fed, seriøst. Jeg elsker den. Det er sådan en lille cute bil uden tag på, så vi skal bare køre rundt i den her ørken her, hvilket er mega nice. Lilla headscarf to you. Thank you. And yellow headscarf to me. Og lige lidt vand. Yeah. Ja, det er dejligt. Det skal man da have i ørken. Skal man da have i ørken. Er det ikke for fantastisk, hva'? Det ser så godt. Så Hansen, har vi fået taget nogle billeder, eller hvad? Du ser lækker ud. Ej, tak. Sådan rigtig tjek. Ej, okay. Hvad foregår der der? Når jeg skulle forlade hende. Det er altså vildt pænt der. Åh, oh, hvor flot det er. So pretty. Jeg synes, min er lige kommet tilbage fra ørkenen. Det var mega, mega fedt. Vi har fået lavet en lille henna-tattoo, som vi sådan har pillet af nu. Så skal den bare lige blive sådan brunagtig. Jeg har ikke brugt mit hotelværelse, mens jeg har været her. Men jeg fandt lige ud af, at vi har fået sådan nogle cookies af hotellet. Nu kan vi lige sidde og hygge os med nu her. Og så har vi også fået en goodie bag af Visit Dubai, som jeg vil vise jer, for jeg synes, den er ret cute. Og jeg kan se, der er noget Huda Beauty. Look at this, Huda Beauty. Det er altså en stor pakke. Jeg dør! Hvad sker der? Der er Huda Beauty 3D Highlighter Palette. Det er løgn. Den er jo for smuk, synes jeg. Jeg har ikke noget make-up med. Men det skal ikke bruge til en skid nu. Der er en Huda Beauty Demi Matte Cream Lipstick. Åh, så super, super flot. Og så er der de her mega flotte øjenvipper her også fra Huda Beauty. Dem kunne faktisk sygt godt til mig at prøve, for jeg ikke prøvede deres øjenvipper før. Oh my god, så er der en Huda Beauty Rose Gold Palette Remastered. What the freaking... Jeg elsker det her, synes. Nej, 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 nej. Se lige hvor. Den er også seriøst. Og sidst men ikke mindst, så er der simpelthen også en parfume hernede i fra K. Alley Citrus 08. Jeg ved ikke lige, hvad det er, men i hvert fald en parfume, hvilket er ret lækkert jo. Og så er der også den her, hvor der står hashtag My Dubai udenpå. Åh, oh, det er sådan en bambus. Med de her super fede solbriller. Hvad så der? Og så er der også den her lille Dubai Bluetooth speaker simpelthen. Ej, den er sød, så er det sådan en lille Dubai højtaler. Det her, det er jo en sygt nice rejsehøjtaler med rundt omkring. Tusind tak til Visit Dubai for den her lille søde gave. Nu skal mig og Jasne bare lige pakke og slappe lidt af og bare hygge. X-Factor! X-Factor! Prøv lige at overveje, hvor heldig man kan være, seriøst. Jeg fatter det slet ikke. Den her tur her, den er toppen af poppen. Det kan jeg lige sige, som det er. Og det er kun januar måned, jeg skal rejse med det her år, så det er jo fuldstændig vanvittigt. Jeg har lige været en tur i bad, og Jasmin og jeg har lige fået pakket næsten færdig her, vil jeg nok lige kalde det. Jeg tror bare, vi er til at gå i seng nu, og så ses vi bare i morgen til hjemrejsedagen. Godnat. Jeg er træt, I tror det er løgn, synes. Jeg kan ikke holde min løgn om det mere. Jasmin er i hvert fald i søvn til klokken 2.30 eller sådan noget. Nej, 3 eller sådan noget. Ej, du ligner seriøst den bedste mor, eller hvad. Og så stod vi op sådan der klokken 5.00. Og nu er klokken sådan der 8, og vi skal til at flyve lige om lidt. Hold, jeg er helt mørk nu. Vores private jet. Det er vores private jet. Det er kun mig og Jessen, der skal være i det i dag. Jeg skal bare sove hele vejen, det er helt sikkert. Så nu flyver vi hjem for de forenede. Arabisk emirater. Jeg er så kommet hjem i min lejlighed efter en lækker tur til Dubai med Jasmin og Visit Dubai. Det har været mega, mega nice. Jeg har lige været en tur i bad også. Faktisk mange timer, siden jeg er kommet hjem også. Det har været en mega fed tur, og jeg vil bare sige tusind tak til Visit Dubai for at jeg var med. Og tak til Jasmin for også at være med, fordi hun bare gjorde turen mega god. Jeg var så glad for, at jeg får sådan nogle her muligheder her. Det er mega sindssygt, og tak til jer for at give mig de her muligheder her, fordi uden jer var det her aldrig sådan muligt. Jeg håber, I kunne læse med, og jeg håber, I har det mega godt, og ses bare igen i min næste video. Hej!